Hej, velkommen til den her video. I dag vil jeg vise alle mine slæk-ting. I ser noget af det herude. Så ja, jeg drikker lige noget af min te. Og det er ikke yoghurt, det er te. Se. Tænker jeg starte med, jeg slutter med min heste, og jeg tænker jeg starter med stallene. Starter med den største stald. Altså jeg har også stald i papkassen, men det gider jeg ikke at vise. Jeg har sådan en af dem i papkasser, der er 2. I den anden er der plads til 1. Og i den tredje er der plads til 3. Og så har jeg den her, den er gået lidt i stykker lige der. Og den her, den er lidt dårlig. Og det her, det er ikke til salg. Okay? Så der er plads til en hest. Den og en den. Jeg tror lige, jeg skal sætte den, tror jeg. Så er det godt, jeg har elastikker lige her. Og det var den ene ting, der er mine. Fordi jeg har en kasse. Så viser jeg en stald lige om lidt, der kun er plads til en hest. Det er ikke dem med papkasser. Jeg viser jo ikke papkasser. Det er en, jeg har fået for noget tid siden. Og der er mad lige der. Den er okay. Så ja. Jeg venter lige med at lægge den i. Så har jeg den her. Det er for, at man kan se ind til hesten. Så ja. Og så sådan der. Der er plads til 2 til stationerne. Der er bare ikke den der mellemrum her. Det ved jeg ikke hvorfor. For der har været det en gang, kan man se det. Vi skal lige se noget seriøst. Min storesøster Smisha! Så tænker jeg at gå i gang med springene og bumper og det der. Okay, så tænker jeg at starte med bumpene. Jeg har de her bare 1 til 18. 3. Og så sådan her et bump. Og så har jeg det her spring. Kan blive højere, men lige nu står det skævt. Max, jeg skal have den her til. Så har jeg den her, den er hvid. Det er sådan, man kan gøre det sådan lidt forskelligt med den. Høj, lav, midt imellem. Så har jeg en ridehjelm. Nu går jeg til min hestelur over, det er den her. Sådan der. Så ja. Nu går jeg over til selve seletøjet. Max. Han er en lille bandit. Au. Au. Så har jeg den her grønne cremetræktøjnarte. Og så har jeg også den her, det er bare en creme, der sidder fast til træktøj. Ej, lad være med at spise mine ting. Giv mig. Lille lort.
Slip. Nå, nu viser jeg menneskerne. Nå nej, jeg har ikke engang vist dig sædler og alt det der. Jeg starter med noget, der er kedeligt. Den her til at træne hesten op. Eller den er faktisk rigtig god, synes jeg. Så nu kommer den lige til sidst. Jeg pauser lige indtil jeg har lavet den. Så har jeg fået lavet den. Det er sådan et hovedtøj. Sådan en har jeg også i brun, men det er med sådan en anden slags herop. Og det er bare det pæneste, synes jeg. Det ligner nok på videoen, at det er slut. Så har jeg sådan her en creme. Altså, det er noget fra et hovedtøj med, jeg har taget budet ud. Det her er den første sæde, jeg fik. Den er gået lidt i stykker, kan I se, så den bruger jeg mest til de helt små heste. Jeg har også mini-heste. Det her var den anden sadel. Eller jeg fik 2 på samtidig. Viser den anden lidt. Den her elsker jeg mest, fordi det er sådan nogle normale, som jeg også rider i virkeligheden. Og de er også bare bedre, de sidder og flagrer. Og den her, den er længere jo. Nok også fordi det er en bare rødsæd. Og jeg har også den her sadel. Det er nok den, jeg synes, der er pænest. Jeg viser lige min kat nu, hvor jeg laver kattelyd. Altså, line, eller af mit legetøj. Det var min kat. Den er faktisk, den er rigtig. Hej Max. Hvordan? Bandit. Nu vil jeg vise mine mennesker, som jeg har på den nok skulle gøre først. Det her var den første, jeg fik. Lidt kedelig. Eller samtidig med den, der fik jeg de her 2. Og samtidig med de fik jeg også den her. Og jeg har lige fået hende her. I love hende, fordi hun kan bare sådan bøje benene og alt muligt. Så ja. Nu er vi simpelthen nået til hesten. Tænker jeg starter med følgene. Eller følgene kommer samtidig med deres forældre. Jeg tænker jeg starter med de små heste. Så jeg rider på mad. Jeg har den her. Den hedder chocolate. Nej, jo. Vent, nej. Chocolate. Og resten, jeg har 2 heste, der hedder brownie, okay? Har jeg den her. Det er Bobby. Det er en pige. Den anden var faktisk også en pige. Kommer jeg til en dreng. Han hedder hvad er det? Storm Max. Den hedder Stormild. Storm. Ikke Stormild, men Stormild. Ja. Nu kommer vi til nogle af... Nu kommer vi til det store heste. Så tænker jeg starter med dem med følge. Jeg har det her følge. Den hedder Bellade. Jeg ved godt, det er mærkeligt nok. Det her, det er dens mor, Pippi. Bibi. Forresten, følget var en dreng, og moren var en pige.
Og så tager vi nogle af den hest, jeg mest ikke så godt kan lide. Det er den her. Den hedder Stormflugt. Det her er dens føde. Den er meget lys, jeg lover det. Hvad sagde jeg stå? Eller? Jeg skal lige huske hende, den mors navn, jeg kan ikke lide. Nu har jeg fundet ud af det. Det var... Jo, det var Stormflugt. Og det her, det er Lulu. Så tager jeg... Det er en af mine yndlingsheste. Den her, det var en, der hed Brownie. Det her, det er Spirit. Dreng, pige. Okay, jeg kommer lige tættere på mig. Nu har jeg kun en mere, der er mor, og det er en af mine fucking yndlingsheste. Jeg ved godt, jeg ikke må tale om det. Beep! Det er den her. Det er Bliss. Bliss, jeg synes, er sød. Hun er en rolig hest, egentlig. Det her lille følge, det er lille Mini. Det kan I se, det er en pige. Tager jeg lige pigerne, der ikke har noget følge. Så bagefter kommer jeg til drengene. Og jeg slutter af med de 2 pæneste drenge, jeg har. Det her, det er også Brownie. Hun har så ikke noget på. Det her, det er Daisy. Daisy. Så tager jeg den grimmeste drengehest. Den her, det er Lucas. Altså, han er faktisk pæn, synes jeg. Det her, det er Raven. Dreng. Og nu er det den anden pæneste. Det er Lyn. I love him. Pæneste hest. Boom boom. Det her er Stormy. Altså, jeg har aldrig reddet på sådan en hest, der ser sådan noget i virkeligheden. Altså, jeg mener det altså. Det synes jeg er weird. Men den... Hvad? Om lidt. Det er min lille bror, der åbner. Men den her video er altså færdig nu. Så vi ses. Husk at abonnere.